En mil fra hovedstaden. En klynge huse i et åbent landskab. En del mennesker tæt sammen under gamle tage. En landsby med landsbyens idyl. Midt på en flad ø. Og det kan være blæsende. Og man er ikke uinteresseret i, hvilken vej vinden blæser. Så der er vindheste og vejrhaner og koner med sus i skørtet. Koner kan jo løbe selv med en halv vind. Og livet går sin flittige gang, for dyr som for mennesker. Feerne bliver luftet. Der er nok at se til for konen i huset. Og hunden skal luftes. Vi er i det stræde, som hedder Bødkerstræde. Det er der frisøren bor. Jo, en lille by. Overfladisk set som mange andre. Men her bor Sigbrandt, Krilles, Tønnes, Dirk, Gert, Willum, Jan, med Agt, Træng, Grit, Marken. Gode hollandske navne. For Store Magleby er hollænderbyen på Amager. Her bosatte de sig, hollænderne som Christian II indkaldte i 1500-tallet. Det tog nye århundreder før danskerne fik lov at blande blod med dem. Nu er det blandet, men man er kongens Amager. Man er noget for sig, heldigvis. I præstegården, som ligger op ad kirken, var i fordomstid et værelse for kongen, når han jagede på Amager. Det har været i brug helt indtil Christian den 8. tid. Indgangen har tilbar Frederik den 3. og Sofie Amalies navnetræk. I kirken prædikedes på nederlandsk lige til 1811. Kirken stod, selvom byen nedbrændte 1809, og ilden rasede igen 1821, og 1910 brændte det i den nordlige ende. Men endnu findes der gamle huse. Lidt skæve, men de står. Holder på minderne. Det specielle Amagermål, som efterhånden var blevet en blanding af hollandsk og plattysk, fordi nogle af præsterne var kommet fra Holsten og Ditmarsken. Dette ejendommelige sprog har lyttet mellem de lerklinede mure, der er holdt sammen med svære og krogede egestokke. Gengang og tømmer fra nedbrændte gårde. Herude på Amager levede de, fri for hoveri, tiende, ægte og landgilde, som var pålagt de danske bønder. De havde eget retsvæsen. Skovten var formand for deres domstol. Skovten var deres øverste, valgt på livstid og taget i ed af kongen. Hollænderby. En by med fortid, men stadig levende. Velkonserveret bag lufthavnens cementbaner. Vi er nede i Strøby, byens sydvestlige hjørne. Broen er jo ikke beregnet for den større trafik, men vi har da tid til at være høflige. En skøn forsommerdag med grøde i luften.
Og der står Christian Møller. Han er ude at pusle i køkkenhaven. Christian Møller har gennem mange år skåret græstørv i strandlægget. I de seneste år alene. Tidligere var man flere. Der startede man med brændevinsflasken. Der var der nærmest en festtur. Tørvene skæres i lange baner og rulles. Og en gang om året, gerne første mandag i september ved daggry, kom alle bønderne for at hente deres tildeling. For man fik efter sin jords størrelse. Det var bylaget, der ejede strandlægget fra Dragør til Kongelunden. Græstørvene brugtes til at dække småkugler med grøntsager. En tradition, der levede til plastikalderens komme. Bylagets bestyrelse kontrollerede antallet af tørv ved bortkørslen. Tidens udvikling. Alt bliver historie. Flyenes truende drøn sætter luften i svingninger. Men bortset fra det, her er rart. Der kommer Christian Larsen rullende. Han var den flyvende nyhedsformidler i mange år. Han afløste sin far, men faren gik post. En rigtig post har, foruden hvad han har af nyt i tasken, altid lidt han personligt kan berette. Og her er vi inde på Store Maglebygård. Den gamle kirkesti er for mange børn en genvej til skolen. Og nede i Kinkelgade på hjørnet af Smedebakken får købmand Petersens butik den årlige forårsistandgørelse. En gammel købmandsbutik med dens sødt krydrede atmosfære. Her får næsen endnu lov at fungere. Alle dufte er endnu ikke lukket inde i plastikposer. Jeg vil gerne have et pund kaffe. Det skal være Java. Jo, så tager Petersen sin pose og går til sin mølle. Alt bliver alt for hurtigt minder. Sådan en købmandsbutik var et sted, man hilstes ved, og vekslede de små daglige kommentarer.
Og måske man smurte lidt på. Jo, man pynter. Oppe hos Ella Dirksen skal der sætte stendige. Bor man i en hyggelig by, bør man værne den og forskønne, hvor man kan. Overfor har vi Kinkelgården, der hvor sognefoden bor. Krogmanden med giggen. Ak ja, han kørte gerne gæsterne rundt for at vise, hvor smukt her var. Op ad Kinkelgade og ud af Nordre Dragørvej. Tilbage af hovedgaden. Den gamle krog, som ilden udslettede i 68. Fra gammel tid ejede vennekredsen den, inden den blev krog. Bestyreren hed engang Madsen, og følgelig havde vennekredsen der assemblé i Madsens selskabslokaler. Nabo lå posthuset. Ikke skranker i glas og stål, men et posthus for mennesker. Ja, det hed vel korrekt et postindleveringssted. Fra Dragør kom den røde post og tømte kassen. Og det var jo vigtigt. Og ikke mindre vigtigt, havde post med fra den øvrige verden. Denne øvrige verden kunne man også ordne inde hos naboen, altså krogen. Alle problemer er nu engang bedre overskuelige over en øl. Og på taget sad, op ad den varme skorsten, Annemor og Rude. Heroppe var det godt at være æg. Gadekæret, eller vælen som det hedder på hollandsk, lå nedenfor, og det ligger der heldigvis stadig. Verden for ender med afkom, og tumleplads også for fiskere i juniorklassen.
Regulativet siger, at en skorsten skal renses 2 gange om året. Over i skrivergården har man det øjensynligt også ret. Skriveren var skovtens sekretær, og han regnedes for hans efterfølger, og den sidste boede her. Maiken. Ja, det er det gamle jordmorhus. Det var dengang. Her går fru Hensel, omgivet af blomster og dyr. Kærligheden ser ud til at være gengældt. Og i den frodige blomsterpragt ved gården Faders Minde går Krille Gertsen. Fra 42 til 64 sognerådsformand. Fra 64 til 66 byens borgmester. Kassebeholdningen, der ifølge bogføringen skulle andrage 32.359 kroner og 60 øre, forefandt således kontant 27.195 97, check 4.310,61 og bilag 853,02, i alt 32.359 kroner og 60 øre, som altså stemmer nøjagtigt med bogføringen. Men videre forevises kautions- og garantibeviser for 87.540 kroner. København den 14. februar 1966, revisionsfirmaet Schøbel og Marholt, statsautoriserede revisorer, underskrevet G. Friis. Er der nogen bemærkninger til revisionsprotokollen? Nej. Det er der ikke, så tager vi den til efterretning. Går vi over til punkt 2, skrivelse fra Indenrigsministeriet. Ved lov af 21. december 65 om ændring af lov om valg til Folketinget, hvoraf eksemplar vedlægges, er Dragør, Stormørby og Tårnby kommuner, der hidtil har henhørt til Københavns Amtskreds 7. opstillingskreds, udskilt af denne kreds til en ny selvstændig opstillingskreds, der benævnes 9. kreds, Amagerkredsen. Vi skal ikke glemme, hvor vi er. Som genbo til det moderne rådhus ligger den gamle skole. Den er lidt blød i linjerne. Alderen har givet den et mildt udseende. Det nye rådhus står strunk og moderne. Men venligt glider det alligevel ind i miljøet. Omkranset af blomster, for blomster hører til Amager. Gartneri er en Amager specialitet. Her i hovedgaden hos Svend Svendsen dyrkes blandt andet gerbera. At den fede Amager-amul skyder foruden grøntsager også blomster. De glødende tulipantæpper bredes ud om foråret, smukke og klare i farverne. Senere spilles sommermelodien af Svagende Kornaks. Der er altid løfter i musikken. Herude ligger gårdene, som blev flyttet ud efter branden i 1809. Det kneb med tømmeret herude på Amager. Det skulle hentes på den anden side af København. Meget af bindingsværket gik derfor igen fra det nedbrændte. Udviklingen går flyvende hurtigt, men arbejdet med jorden er trods alle fremskridt endnu forbundet med megen møje. Dog går det langt lettere nu end bare i 30'erne.
Der trak man endnu ridseren for at markere rækkerne. Og så gik det med bore, stav og krum ryg, som Dirch Sigbrandsens viser her. Med plantepind blev så plante for plante sat. Pengene kom af jorden, men de kom ikke af sig selv. Ved enden af startbanen, hvor flyene brøler op, før de løber frem af cementen, ligger Nordgården. En af de rigtige Amagergårde. Hvis man kan fjerne lyden af nutid, er det den fuldendte idyl. Her er hjerter på skodderne, men det bedste findes indendørs. Fantastiske loftsmalerier. I dejlige almuefarver, som tiden yderligere med sin patina har forskyndet, ligger billederne over vore hoveder. En lille buttet amor over døren med flamme og pile. Og apostlene, her med Himmeriges nøgler, Simon Peter, Bartholomeus og Filip, Johannes og Jakob. Og fra oven hviler også på os den treenige Guds øje, vogter vor daglige færd. Her i Store Magleby lå også Vibrandsgård. Lad os tænke os 70 år tilbage og forestille os, at en af døtrene skulle giftes. Sidder det så rigtig bag på os? Ja, det er noget. De skal være sådan, de snæpper der. Men der er måske nål der, jeg vil ordne det. Ja, jeg er snart færdig. Ja, hvad synes du? Jo, det ser meget godt. Ja. Så parat. Ja. Fylder lidt på skuldrene. Ja. Og du er også lidt på, hva'? Ja, du ser flot ud. Og dit kravspænde, det sidder ikke helt Nej, sammen. det skal sidde lidt mere lige i det. Bruden kan jo heldigvis også hjælpe søsteren. Ja. Og så frønsom, nu tror jeg det er godt. Ja. De skønne gamle dragter findes heldigvis for en stor del endnu. Vi er ikke kun henvist til billeder. Rigtigt her foran. Ja, det sidder nok som det skal. Ikke komme og tilbage på os. Det kan ikke blive færdigt. Ja. Ja, der er også ikke noget over. Hvad siger du? Nej, det tror jeg ikke. Nå, Nej. man kunne aldrig vide. Nå, det er nok ikke. Loftsmalerierne var også tit drømmelandskaber.
Fjern fra den flade Amager natur, man kendte. Anderledes. Men var der kønnere? Der er en, der stikker mig her i siden, Lisbeth. Ja, kan du ikke lave den lige? Jo. Jeg synes, det er spændende. Du trænger til en lille. Men det strammer lidt for meget sammen her. Det går i stykker. Ja. Ja. Du må holde det ud. Ja, jeg må rette ryggen og holde ud. Ikke? Jo, Ja. Brudgommen, ja, han har måske set ud som her, på et gammelt billede. Han er dog nok lidt ældre med sine susebukser. Hans brud har set sådan ud. Også dengang skiftede moden. Ja, spændet her, der hænger jo bogstaverne, som var konens eller pigens navnetræk. I det tilfælde hed pigen altså Ane, og hendes far hed Jakob Bakker, og så kommer altså datter til sidst. Det var altså Ane Jakob Bakkers datter. Det er altså forgyldt sølv, og man kan se her i midten, der sidder Madonna med barnet. Det er jo altså et levn fra den katolske tid, som man altså stadigvæk har holdt. Tørklæderne er jo broderet på Amager alle sammen. Det er jo ikke noget, man købte i byerne. De fleste koner broderede mere eller mindre, men der var også faste koner, som syede sådan i større masseproduktion. Ja, de hedder kun maller. Og så er det mærkelige, at tørklædet ender jo i sådan et par. Men det er jo fordi, at her sidder jo, det er en artonyre, kan man sige. Amagerdragten er jo påvirket af moden, som den har skiftet her. Selvfølgelig ikke de store udsving, men alligevel så har dragten blevet påvirket af den måde, som nu bliver brugt i København. Ellers det eneste sted, hvor man sådan tillod de unge piger at slå sig lidt mere løs, det var i kysebåndene, og det var det eneste sted, man sådan kunne gå helt udenfor. Mallerne, som man ser på brystet, det er snøre maller med lænke og kæde. Det er en dobbeltkæde, som er flettet fra malle til malle, og så er pinden sat ned igen. Og så har man jo forklædebåndene her, de er jo broderet i lighed med tørklæderne. Og de sidder foran. Det er også en ejendommelighed. Dragterne i de danske byer, som vi kaldte det dengang, altså de andre byer på Amager, der sad båndene altid bare på ryggen. Og her i Storm Alby blev de altså brugt foran. Fru Nel Petersen kan huske fra sin barndom om brugen af den røde festdragt. Ja, mor havde den på til højtiderne i kirken, til jul og påske og pinse. Og så offrede de jo gerne til præst og skolelærer, gik op omkring alderet og lagde penge til hver især. Så gik de ned og satte dem på deres pladser igen. Og så når præsten han bad bøn, så tog de jo denne her fra ansigtet. Og når så der var bryllupsfester, så havde moren jo også på til fest. Og så de kom hjem til højtiden, og de skulle spise middag, så erindrer jeg ikke, om de skiftede det røde, men de skiftede den efter middagen. Det her, det hedder jo et håndstykke, som de havde med i kirke, og gemte deres hovedvandsæg i. Der var jo sådan en parfumesvamp i, til at dufte på. Det er jo broderet på hvidt lærred, og så er det farvet blåt. Og tror, ligesom på hætterne, det er jo også hvidt lærred, der så er trukket ud og broderet på. Og så var de jo blanke, men når så de skulle til sove, så blev de jo nedover og blev matte hætterne. Så måtte de jo ikke have den på dank. Og stadig kommer dragterne frem, når de store højtider holdes. For eksempel i 1961, da kirken fejrede sit 350 års jubilæum. Småpiger havde spænder ved ørerne med deres bogstaver,